Hej så alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inde for Casio på ja. hvad kan man sige? Ja, hvor skal jeg begynde? Jeg har ikke været så aktiv inde på Casiopeia, og det er simpelthen fordi, at jeg har virkelig nyt at spille inde på Tavni i et stykke tid nu. Og så har jeg ikke rigtig haft så meget tid til Casiopeia igen. Men vi skal da selvfølgelig stadig blive ved med Casiopeia. Det skal vi da. Så vi skal i gang med nogle projekter her. Og det første projekt, jeg har tænkt mig, vi skal begynde på, det er noget inden for bogen. Og lad mig se, vi har lavet den der. Den har vi lavet. Elevator. Done. Okay, vi har 6 ting at vælge imellem. Vi kan bygge nogle flere floating islands. Vi kan bygge furnace room. Farm nede bagved. Den har vi faktisk bygget. Kan vi fjerne den? Nej, man kan ikke gå tilbage. Man kan ikke bladre med piltasterne. Okay, den lader vi bare være. Træer, den er clear. Stald til heste. Stald til heste. Den kunne vi faktisk godt lave i dag. Skal vi lave en lille stald til heste? Det synes jeg, vi skal. Så lad os dog springe ud i det her hesteprojekt, som man kan kalde det. Måske, jeg ved det ikke. Men lad os i hvert fald komme i gang med det her projekt her. Skal vi ikke det? Jo, det skal vi. Okay, så nu har jeg fundet en masse byggeblokke, som I kan se her. Der er lidt af hvert at vælge imellem. Og jeg har tænkt lidt på, om den ikke skulle være hernede faktisk. Fordi at der har vi nemlig været nede og hugge en masse træ. Har jeg ikke fået foran? Nej, det har jeg ikke. Nå, men der har vi i hvert fald været nede og hugge en masse træ. Og kan vi så ikke lige så godt bare fælde resten af træerne. Og så lave en lille sød sti derned. Eller sød og sød, men en lille, lille fin sti. Derned. Og så lave en stald dernede, og så skal det nok gå. det tror jeg, det er det, vi gør. Vi skal lige have fældet alle de her træer her. Vi skal lige have udjævnet jorden hernede i bunden. Og så vender jeg tilbage, når jeg har fået gjort det. Så er den her sti færdig. Og jeg ved ikke helt, om den ser lidt sær ud. Men den er altså bare lavet sådan her. Sådan enkelt og lige til at gå nedad. Dejligt nemt. Og så har jeg lagt mærke til, at den her blok her. Den der blok. Den går ikke væk. Og jeg ved ikke, om det er en fejl. Jeg tror på, det er en fejl, fordi at den burde ikke hænge så lang tid i luften, når der ikke var noget træ. Men der er gået sådan en halv time nu, tror jeg. Og den er altså ikke gået væk. Så ja, jeg ved ikke, om vi skal lade den være og have den som minde på en eller anden sjov måde. Som om, at man ikke må smadre den hellige blok eller sådan noget. Det kunne vi godt gøre. Men mindre den går væk lige om lidt, det håber jeg ikke, den gør. Fordi nu har vi lige lavet sådan et her, sådan en aftale her med den. Du har bare ikke at gå væk nu. Lov mig det. Okay, jeg tror ikke, den går væk. Men jeg har lagt de ting, som vi skal bruge til selve huset, eller selve stallen, ind i den her kiste her. Og så har vi også lidt crafting table ved siden af. Så vi er ready til at få ordnet den her stall her. Og nu får jeg lagspræk. Wow. Hjælp. Help me. Wow. Ah. Hvad sker der? Okay. Jeg prøver lige hurtigt at reload min optagelse. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Men jeg tror, at det virker fint igen. Så jeg synes, at vi skal begynde på den her stald her. Så der er vel ikke rigtig andet at sige, end at lad os komme i gang. Try to keep me down, but I'll put the flame out. You can't get to me. Throw your sticks and your stones. Go break all of my bones. You won't ache my soul. You can't get to me. And there is no barricade that I can tear away. Shoot me down the fire away. But I'm a heavyweight. I'm a heavyweight.
push me down to the ground. What goes around comes around. You won't put the flame out. You can't get to me. Say what you wanna say. Go take it all away. But I'm here to stay. No, you can't get to me. And there is no barricade that I. Okay, så vi er nu færdige med hele den her, hvad kan man kalde, stald-agtige hus til heste. Og jeg er nu klar til at vise det. I har set en lille timelapse. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har nydt den, så må I meget gerne gå ned og smide et like på videoen. Det vil gøre mig super duper glad. Og ja, så tror jeg egentlig bare, vi skal til at vise den. Jeg har også plantet nogle træer, som I kan se her. Der er plantet nogle træer ned langs stien. Og den her, den er der stadig. Og så har vi egentlig lavet stallen sådan her. Så det er sådan den ser ud. Det er sådan her jeg har lavet den. Og jeg håber at I også kan lide den. Der kommer til at være heste inde i de her folde her. Og ja, vi skal lige have skaffet nogle heste først jo. Jeg har lavet sådan et kors deroppe og deroppe, for ligesom at beskytte hestene. Ikke fordi, altså jeg tror ikke sådan som sådan på Gud, men det er sådan, det er så hyggeligt at have et kors. Og sådan, jeg ved det ikke. Jeg har lavet et kors. Det er smukt. Men ja, det er sådan den ser ud. Lad os lige prøve at gå herop, fordi der ser den faktisk rigtig, rigtig flot ud. Oppefra, hvis man kigger. Lad os prøve at hoppe ud på dem her. Kan vi det? Oh, whoop. Yes, yes. Det kan man sagtens. Den ser super ud. Det der smukt, det der. Vi skal lige have fjernet de der ting dernede egentlig. Jeg tror, jeg har plads til det alt sammen i inventoryet. Nej, det tror jeg. Jo. Og jeg har lige præcis ikke nok. Lad os tage en af gangen. Ja, og så den her væk. Men det her, det skal vi da ikke lave på video. Jeg tror, at den her episode, den er ved at være slut. Fordi at, ja, det har virkelig taget mig lidt tid at gå i gang med det her projekt her. Det har været et byggeprojekt. Jeg håber, at I kunne lide den her episode, hvor vi byggede. Nej, nu skal jeg til at sortere, det tror jeg gør efter videoen. Men ja, vi skal til at afslutte den her video. Så skal vi ikke afslutte den heroppe på bladene. Og vi kigger ned, så er den der. Yes, og der vælter bare mobs ned deroppe på bjerget. Men ja, jeg tror, at jeg vil afslutte episoden ved at sige tusind tak, fordi at I alle sammen har set med. Det har været super duper hyggeligt at lave den her episode, hvor vi byggede den her stald her. Hvis I kunne lide videoen, må I meget gerne gå ned og smide et like. Det vil gøre mig glad, som jeg også sagde lige før. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan I have det godt, til vi ses igen. Hej hej.